Jeg hedder Mette, og jeg er uddannet kok og medejer restaurant Lola. Vi har også to food trucks, hvor vi har ansat en masse unge mennesker, der enten har været lidt på kanten af loven, har nogle personlige problemer, eller er lidt et sted, hvor man ikke rigtig ved, hvad er de næste trin. Jeg har arbejdet hos Lola APS i sammenlagt omkring 3 år. Først som opvasker ude i deres restaurant Louis, og så de sidste 2 år hernede på Bruns Gade Køkken. Før jeg begyndte at arbejde hos Lola, der var mit liv simpelthen bare kaotisk. Der var ikke nogen ordentlige sengetider, der var ikke noget ordentligt tidspunkt at stå op. Der var lidt for mange fester, lidt for mange stoffer, lidt for mange problemer, så lidt for mange dårlige beslutninger. Men alt det ansvar, jeg ligesom har fået her, tror jeg også har hjulpet mig med at tage ansvar for mit eget liv. Vi har valgt her på Restaurant Lola at tage et socialt ansvar, fordi det giver noget til en selv, men også til den enkelte medarbejder. Og det her med, at man kan få en person til at udvikle sig og opnå succeser, det tror jeg for mange kan være gavnligt i stedet for den her 5 år uddannelse, som kan måske være lidt uoverskueligt, hvis man har haft lidt svært i folkeskolen. Der har vi jo også, det må vi jo også bare være ærlige, en forretning handler også om omsætning, der er nogle mål osv. Så jeg vil også neglagere det, hvis jeg var sådan, det er bare en stor hippieklub. Der skal jo selvfølgelig også arbejdes. Som chef, så Mette, eller Mette-mor, som det er, der mangler kalder hende, hun er meget, meget kærlig. Hun er meget, meget sød, men man skal ikke tage fejl af Mette. Fordi hvis det er, at man slækker den, så kan hun godt lige vise en hårdere hånd og sætte en på plads. Men det bliver gjort i en ordentlig facon. Og det er også okay at slå ned på nogle gange og sige, nu skal du lige tie stille, for vi har faktisk også lige, vi er her også af en grund, man bliver også betalt, vi skal nå et mål. Men jeg tror meget på, hvis det er hele tiden den der pind, man får oven i hovedet, at man kom nu, vi gør det ikke godt nok. Hvis der ikke er det her rum til også at lytte, være nysgerrig på hinanden, synes man det er interessant at rappe, jamen, så er det jo også interessant for mig som leder at høre, må jeg høre din nye sang. Altså den her med tillid, hvis jeg ikke skaber tillid og interesse for dem, hvorfor skulle de så have interesse for min virksomhed? Hvad er det, I skal i morgen? Ja, okay, så det er de 2 numre der. Dem skal vi spille til en koncert. Det er sådan et meget, meget fancy hotel, hvor det er, at man kan få mega dyre drinks og endnu dyrere whisky. Vi skal spille den der Tinker Tit, og så Vi To hedder tracks. Det bliver meget spændende. Han er sindssygt god til at inkludere nye medarbejdere, da han også ved, at det er vigtigt at ligesom føle, at man er en del af fællesskabet. Det, jeg har fået ud af at være ansat hos Mette, det er virkelig den udvikling, jeg personligt har haft. Jeg er blevet meget mere initiativsrig, og det her med at skulle arbejde med nogle yngre folk og også lære dem op, det har gjort, at jeg har været bedre til at tage ansvar og lært rigtig meget om ligesom også at lede et hold og at stå for andre folks udvikling. Hvis jeg skulle sige noget til Mette, så ville det være tak for at tro på mig. Tak for at kæmpe ved min side og for at støtte mig i alting, der også er uden for arbejdet. Mit råd til ledere, som overvejer at ansætte unge, der har det lidt svært eller måske er lidt i tvivl om, hvad de næste skridt skal være, er det her med at være nysgerrig og spørge ind og være ikke så berøringsangst for, om de har fået et eller andet at vide, at de måske har angst eller de ikke trives socialt. Eller, altså det her med at være nysgerrig på den enkelte og lade være med at være bange for at spørge ind, fordi jo mere nysgerrig vi bliver på hinanden, jo federe resultater er der også på arbejdsmarkedet.